Sygt nok at gå over til den der badebro der nu. Jeg tror, der er mange mennesker. Kan du huske, da vi var derovre, der var der helt mange på motorcykler og sådan noget? Ja, det var helt vildt. Det var sådan helt fucked. Men jeg kan faktisk ikke finde det igen, det ved du, hvor jeg er, ikke også? Nej. Men du ved ikke, hvor det er. Nej, jeg har sgu glemt det. Mikkel. Så er der en af flotter, Extreme Movies. Kan vi ikke mount den der eller sådan noget? Mount? Extreme Tubes er der også. Har du udlagt det GoPro? Det vipper. Hvad for noget? Har du udlagt det GoPro? Jeg har ikke en GoPro. Nej, det har GoPro. Hvad er den der ting, du fik lavet med alt muligt for? Hvad for noget? Det der, du viser på din... Gorilla model, hvad fanden det er? Nåååå, det er de der Gorilla Pots. Den der brugt til træet. Samme video, hvor du udfylder dig selv. Jeg tænker så. Nå, men en pik? Nå. Ja. Just another ordinary day. Yeah, who the fuck cares? Men det er vanvittigt, altså det er ikke en skrøne der med, at nogle kvinder bliver gravid, så går det bare helt galt. Andre det går bare mega godt. Det er også lidt meget, fordi de opgiver kampen bagefter. Så siger man, ej, jeg kan ikke løbe længere. Jeg blev mor. Jeg kan godt spise kage tre gange om dagen. Hende der... Oh, det er min svigermor. Lina og jeg, vi så sådan en, der var sådan en get fat, sådan en fatty fat video på... nej, men de der TV3-dokumentar-agtige der, ikke? Ja, du kan høre. Ja. Nej, min mor, hvorfor den skaffede du ham kongen? Ja, det. Ja, men det var sindssygt, fordi hende kvinde her, hun var så fed og overvægtig, at hun fik en hængelås på hendes køleskab. Ja, det er rigtigt. Ja. Oh my god. Det var bare fordi hun ikke blev hun tog hende mad. Ja, hun stod og græd, da hun fik hængelås på. Så har jeg bare lyst til at bare pande hende ind. Det er ikke biologisk, det er 100% psykologisk. Ja, det er det. Ligesom dybt... Årh, den er væk! Wingardium Leviosa! Wingardium! Aaaaaah! Jaaaaah! Vi kan se, hvad der er derinde først. Der er sådan noget lorten også, det der. Den er oppe efter den. Silkeborg, du er min nemesis. Det er altid en mega omvej med Christian, for fuck's sake. Jeg elsker ham som helt dejligt se. A til B, det findes ikke i Ringkøbing. Husk at elske livet, fordi livet elsker dig. Stærkt op. Hvem gør det? Jamen, det er bare ikke det. Okay, det er her. Din kære ud. Er hun sådan en, der er del af sådan noget blogging? Det ved jeg ikke. Ja, så godt kender jeg altså heller ikke. Hun er sød nok. Det er der ingen tvivl om. Hvad er hun, Mikkel? Hun er sød nok, Mikkel. Hun er i hvert fald hun ser i hvert fald rigtig klog ud. Ja. Cleavage, ja. Hun har nogle gode værdier. Forstår mig ret. Har nogle gode værdier. Ej, så skal det ikke ligge ud på nettet. Det er da lige meget. Hvis billedet alle ligger på nettet, så er det sgu pisse ligegyldigt, altså. Det er måske mere audio, der skal klippes ud. Så. Altså, hun er faktisk, hun er jo faktisk en god mørk. Ui, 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 ui. Mm-hmm. Ja. Nej. Hvad hedder det? Esben, min bror, ja. Han sendte en video. Hvorfor er du så generet? Jeg havde faktisk, at jeg blev filmet. Hvad? Det forstår jeg ikke. Hallo, op! Ej, din pikkemann. Pikkemann? Wow! Vi er med deroppe. Vi er lige ved færdig med herring sammen med klassekammeraterne. Vi skal hjem til Aarhus. Hjem og slappe af. Det er weekends. Det er en fremragende hyggelig dag i dag. Vi har haft sidste skoledag. Og vi har bare gennemgået nogle ting og chillet sammen med Michael. Vi har kopieret noget og fået fundet litteratur til vores eksamen. It's a good day! Så er lige noget gunk her på. Klokken er sådan lige ved at nærme sig 12, og jeg tror jeg skal ned og have McDonald's. Kraftedeme mega sulten, og jeg har ikke rigtig fået sådan en ordentlig aftensmad, fordi jeg kan jo nærmest gætte hvorfor. Nina er ikke hjemme, og... Ja, jeg kom lige til at sidde og snakke med min moster i telefonen i nærmest halvanden time, så lige pludselig var tiden bare gået, og så kom jeg til at sidde og se to episoder af Entourage. Så er dagen bare gået. Så jeg var ned og hamstrede noget Mickey D's. Så tak fordi I så med i dag. Jeg ved godt, det har været sådan en meget sporadisk random vlog, men vi ses i morgen. You know how it is. Godmorgen, godmorgen venner. For fanden en fail morgen. Jeg ligger i min ting. Jeg vågner op. Vågner op. Går ud i køkkenet. Starter for kaffen. Eller lige sætter vand over. Og
så jeg synes jeg, at det er egentlig meget, altså jeg synes måske, det var meget lyst, og der var rigtig meget trafik udenfor, og sådan noget. Hvad fanden foregår lige? Så kiggede jeg på min fucking telefon. Så jeg sovede til klokken 11